Adam! Adam! Yeah, come on! Yeah, come on! Yeah! Hey! Adam! Eftermiddag. Og min den siger ikke noget hernede, men tror jeg. Har vi det godt? Vi har glædet os helt vildt til at skulle herop i dag. Og vi er kommet i stærkeste opstilling. Og det er nemlig sådan, at det var på tanke, at vi havde været nødt til at melde afbud, fordi det er sådan, at Jan Jakobsen, der står herovre, du er kommet langt væk i dag. Han har fødselsdag. Og som han sagde til os i morges ved morgenkaffen, vi har boet i Randers i nat, så siger han, nu skal jeg bare sove en gang til. Så kan jeg få 80%. Så kan han få 70% nede i synoptik. Okay. Nej, jeg skal nok... Han lurer dig lidt længere. End kan I holde varmen? Yeah! Husker I at drikke vand? Yeah! Ja, det er dejligt. Det er et medlevende. Det er Danmarks bedste publikum, vi har i dag. Så skulle vi ikke bare gå i gang, og så se at komme derud af? Her kommer den første. Det er et hit, vi havde for et par år siden. Den hedder Sugar Baby. Sugar baby, ooh, sugar baby. I have a box, she has full spent, tossing it
skal have det klinger. Ja, jeg fortryder godt nok, jeg ikke var i bad. Hun siger, hun kender min bror. De blev kærester i jord. Der fik jeg så det dræbende stød. Så nu er chancen for spildt, og jeg keder mig helt vildt. Så jeg snupper en hønse med brød. Sugar baby. Sugar baby. Der er nogen, der knapper. Hvad siger du til, at jeg skal gerne komme sammen med mig? Sugar baby. Sugar baby. Mig og Brun Martin er fuldstændig tosset med dig. Og han var så glad, da vi kom herop, fordi han har været med til at bygge alt det her i sin tid. Okay. Det blev bygget lige før krigen. Jeg leverede det. Det er jo sådan, jeg ved ikke om I ved det, men for nogle år siden, der fik vi ung pige i orkestret. Og der er en bestemt årsag til, at vi skulle have sådan en pige med, det er, når vi skal lægge sig i seng om aftenen, så plejer vi at få godnatkys, og jeg vil ikke kysse sig igen. Det passer jo ikke. Så skal vi ikke prøve at lade hende synge engang? Jeg tror, det er bedst, I klapper nu. Det er ikke sikkert, I gør det bagefter. Du skal ikke være så fræk. Maud har skrevet en sang til mig. Og det gør hun en gang imellem. Og så siger hun, nu skal du bare høre, jeg har skrevet en sang om dig. Den hedder, Du gør mig crazy. Det er en, vi andre har skrevet til dig. Ja, tak. Tak skal du have. Tak skal du have. Nu skal I bare høre. Den kommer her. Og man må gerne danse. Tak for det. Yeah.
Da vi ankom her for en halv time, tre kvarter siden, så var der en masse, der kom og spurgte os om Maud derovre, om hun er jomfru. Og det kan jeg fortælle jer, nu har hun spillet med i 3 år, hun er i hvert fald ikke jomfru. Hun er fisk. Ja, hvad er du så? Du må da være hamster. Nej, jeg er tyr. Jeg er tyr. En tyr har da ikke så meget hår på ryggen. Det må da være en hamstertyr. Så er jeg god. Nu skal vi lige høre, om I stadigvæk er friske. Vi har det så dejligt. Vi har bare et problem. Lige herovre ved siden af væksthuset, der holder en Volvo. En Volvo med nummeret DX72427. Den er så uheldig parkeret, den holder på en kloak. Og der sidder en mand nede i kloakken, der gerne vil op og feste sammen med jer. Så den skal lige flyttes. Det er sådan, for et års tid siden, der lavede vi en plade med et nummer, som er blevet sådan helt fantastisk. Og det er sikkert, fordi jeg får lov at synge. Helt sikkert. Skal Fede synge den? Sagde du synge? Ja. Sagde du synge eller synge? De vil ikke høre mig synge, vil I vel? Jeg siger, vil I høre mig synge? Okay. Så skal I også hjælpe. Det er nemlig sådan, at Maud, hun viser jer, hvad I skal gøre her i varmen. Den hedder Volvo B18-210. Og den lyder nogenlunde sådan her. Vi så hinanden første gang i starten af 70. Du var 4, og jeg var 7, havde meget, der skulle læres. Jeg tog en tur i dig, det var den bagerste plads. For at se, hvad der egentlig kunne, vi gav den fuld. Hvis I synes, Jan han ligner en idiot med hat på, så giver man klap.
Hvis I synes, at Fede han ligner en endnu større idiot uden hat, så giver vi et ordentligt bifald! Men nu skal vi have ham til at ligne en rigtig idiot. Vi har nemlig lige udsendt en helt ny plade. Og den hedder Greatest Hits med alle vores største hits. Krødret med 6 helt nye. Og nu skal vi have en af dem. Den har faktisk også været et hit. Den lavede vi sidste år i anledning af Maud. Hun fyldte rundt. Hun var begyndt at spise det samme som os. Så. Det har nogle store fordele at få Maud med i orkestret. Mange fordele. Gennemsnitsvægten, den er faldet betydeligt. Gennemsnitsalderen, den er gået kraftigt ned. Det eneste, der er noget møg, det er, at den samlede intelligenskvotient, den er faldet 20%. Men nu skal hun synge godt, men... Bare vent. Så er alt også sagt. Nu skal Jan ligne en lirekassemand, fordi vores seneste store hit... Er det okay? Ja. Du ser godt ud. Den hed... Kære lirekassemand. Rock og rulle.
Jamen, de havde ikke vand her. Det her, det er direkte inden fra Hancock. Skål! Smager sgu meget godt. Er det noget, I selv laver inde i væksthuset? Vi skal have et nummer, endnu et nummer for vores helt nye plade, og så går vi tilbage til nogle af de gamle. Her kommer der en. Ja, det er også Magne, der får lov at synge den. Hun er den eneste, der kan komme så højt op. Den hedder Giv mig lidt af det. Og det er lidt tråd, så det bliver eftermiddagens hotteste nummer. Giv mig lidt guitar, Rupert. Væk fra byen for at få det fred. Ude til skov og strand og lige en lidt til vandet. Den friske luft, der god for krop og sjæl. Som single skal man gør altid til. Sig mig helt ærligt, er der ingen mænd på landet? Som vi meget, meget sjældent omtaler her i orkestret, synes jeg også, I skal hilse på. Han sidder omme bag trommerne, og det er sådan set ham, der har lagt navn til det næste nummer. Skal vi ikke give ham et klap? Han hedder Henrik Middelslars. Og der var faktisk lidt om snakken, at det var lige før, vi havde måttet melde afbud i dag. Fordi på Aarhus sygehus kl. 8 i morgen, der blev Henrik far til tvillinger. Tre styks. Nu er det så, at vi skal skynde os hjem i aften. Han skal hjem og fortælle det til sin kone. Ej, så tag den.
Nej, jeg vil da være helt ærlig, vi er udspillet. Ja, vi er altså ikke lige nu. Er det rigtigt? Nej, er det godt. Det tror jeg, vi er glade for at høre. Jeg giver den videre med det samme. Tak fordi du ringede. Hej, hej. Henrik, det var fra Hillerød sygehus. Der er kommet en mere. Hvor mange har du så efterhånden? Jeg har talt dem i år, der er 14.000. Som jeg sagde før, så skal vi... Her var det et godt gammelt fede fin hit. Kan I huske den? Jamen, vi har også lige spillet den. Er der nogen af jer? Er der nogen af jer, der... der kan se TV2 Charlie? Vi har ellers hørt, at heroppe i Viborg kan man ikke rigtig tage det. Vi har jo været på TV2 Charlie sammen med Johnny Reimer. Han er her ikke i dag. Men så tænkte vi på, at nu kunne vi lige så godt lære jer, hvordan det er at lave fællesang. Det er jo sådan, at Johnny Reimer, han kommer altid farne ind fra venstre, og så siger han, foran over alting. Og så er det jo meningen, at alle dem, der har de billige pladser i skyggen dernede, også skal stikke armene i vejret, når vi når dertil. Alle stikker armene i vejret på anden linjen. Så vi prøver lige igen. Foran over alting. Nej, hvor er I fantastiske. Kunne I tænke jer at synge på sangen, som vi kender alle sammen? Så snupper vi lige på fællessangen. Her kommer også en, vi havde et hit med for nogle år siden. Og det er jo det problem, vi altid har, når vi er i Jylland. Hvor skal vi sove i nat? Så synger vi med. Og det han vækker hos mig. Here we go. Og over sig.
I Norge og spille Oslo og Stavanger, og deroppe kan de jo ikke sige fede Finn, så de kalder ham Feta Finn. Det er på grund af lugten. Kan vi tåle at synge en mere sammen? Så skal vi have endnu en fra Johnny Reimers showene på tv. Har I set nogle af de show? Så kender I også den her. Jeg vil godt have lov at præsentere jer for Hansi Rottweiler. Muskelhunden. Kender I den sang om muskelhunden? Muskelhunden, der døde og kom op, og så blev det til en himmelhund. Og nu skal I prøve at høre, hvordan Jan han kan love, når han får lov at synge helt for sig selv. Ja, tak. Kom så bare, Jan. Plads, hvor jeg var færdig med at spille. Ja, det var længe endnu. Stod jeg træt og kold bag scenen og slappede ud. Da jeg hørte nogen mumle ganske stille. Og en lille hund så på mig og sagde: så er det jer! Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Den er værd, min bedste ven. Min bedste ven. Den er
sød. Tak skal I have, Himmelhunden. Tak skal du have. Nu. Hvad er det, jeg skal? Ja. Nu er der nogen, der har spurgt, om vi skriver autografer i dag. Og det gør vi selvfølgelig. Lige så snart vi er færdige, så kommer vi herned og skriver autografer. I dag der har vi udvidet autografskriveriet i anledning af pølsedamerne, der indtil også har omfattet lægemsdelen. Så hvis der er nogen, der vil have skrevet på arme og ben og sådan noget, så kan det lade sig gøre. Bare det ikke kommer til at gå også, ligesom det gjorde Richard Ravnvald i går aftes. Han er lige blevet gift, og så kommer han ud, og så er der en dame, der vil have hans autograf på balleren. Hun bakker til. Han hiver kjolen op og skørterne og trusserne ned. Det er nogle af dem med løgnvrang. Og så kommer der jo to verdensdele frem. Og så skriver han, han har et langt navn, jo, så han skriver Richard på den ene balle og Ravnvald på den anden. Og så siger hun, havde du dog bare heddet noget til mellemnavn? Og det vil jeg lige sige, det gør vi altså. Så. Nu er det vist nok. Og så skal jeg også lige sige, at vi har jo selvfølgelig taget de nyeste CD'er med og DVD'er, som man også kan købe til en billig penge. Det går til Maut for ældreløse børn. Og så skal vi have vores sidste sang. Og det plejer at være sådan, i går da vi spillede i Brædstrup, så når vi havde spillet den, så klappede folk helt vildt. Og så, da de havde klappet tilstrækkeligt længe, så kom vi op igen og spillede Kærligheden brænder. Det er ikke sikkert, at det sker i dag. Men nu kommer i hvert fald vores næststørste hit gennem tiderne. Den hedder Du må godt få lov.
regner med. Er der stemning for en mere? I har været fantastiske, det skal I vide. Palle E., vi håber, vi ses en anden gang. Vi håber, vi får det rigtig hyggeligt og fornøjeligt. Og vi går jo aldrig, før vi har spillet Kærligheden Brænder. Så ha' det godt. Fortsæt god dag med far og søn. Det er vi så glade for, at faren kommer, fordi så er vi ikke de ældste. Yeah, man.
Giv dem lige en ekstra hånd, så vi kan høre, at I synes, de er okay. Jeg siger det samme, som jeg har sagt før. Drik rigeligt med væske. Find en skyggeplads. Og hyg jer. Nu er der lige lidt pause ind til cirka 10 minutter i 3. Så foregår der noget på blå scene. Og så kommer far og søn 3:15. Hygger jer? Jeg kunne kun høre de to forreste her. Det er i orden.